er skudhuller. Og det er køferhakken. Huset lige overfor os. Og skudhullerne stammer fra 1945, hvor russerne kæmpede fra hus til hus for at jage nazisterne ud. Og så stammer de fra 56, da vi havde opstanden der. I Brody Center, der startede jo opstanden mod russerne i 1956, og kampene startede faktisk i denne her gade. Studenterne nede fra Elche Universitetet dernede, ud for den ungarske radio. Skudhullerne her, de er jo ikke så store, så det er mindre våben. Der sidder lidt større huller deroppe, så de kan være fra 45. Og her i Brody Center nummer 5-7, der har vi Ungars Radio, MR Madjar Radio. Der går jeg jo tit til koncert inden her, og det er gerne kl. 18. Og på radiohuset sidder en mindeplade for dem, der blev skudt her i 56, den 22. oktober. Før har man jo ikke kunne sætte mindereliefet op, fordi russerne forsvandt jo først. Det kommunistiske diktatur forsvandt jo først i 1989. Men det forestiller en russisk tank, der kører ind over en kvinde med blomster og en ungarsk flag. Hammer og sejl er blevet klippet ud, som man brugte som symbol på, at man ville have russerne væk. Og dem, der døde, de var en 20-25 år. Og på radiohuset sidder en mindeplade til. Radiohuset her blev jo renoveret for bare et år siden, så der er jo ikke rigtig nogen skudhuller tilbage. Men nu kan jeg høre noget musik. Det er nok nede fra Nationalmuseet lige her bag ved træerne, fordi det er jo Ungarsks største festdag i dag, den 20. august.